Amanda, international klipper med barbermaskine. Total nice. Aldrig set et bedre syn. Hvad så, Amanda? Har du måde at spørge om noget? Har du haft nogle lus nu? Hva? Har du haft nogle lus med dem der? Ja, for den er ikke lus. Undskyld, Egon. Jeg har sådan en masse år. Ja. Der er været med at slås med politiet gennem. Hun har mig, jeg kan ikke klippe. Åh, oh, Connie! Ej. Åh, oh, Connie! Lad mig tage af dig! Nej. Hvad er det, var det altid, altid noget, han ikke kalder dig for Connie? Ja. Ja, det var måske blevet tur på. Der er et tæt opgør i OL i klipning. Marianne lægger hårdt ud. Ej, Amanda lægger hårdt ud til en guldmedalje. Egon tager smerten i sig. Kampen er hård. Vi kæmper for retfærdighed, for Danmarks sikkerhed. Egons hår bliver klippet for groft. Danmarks sikkerhed er i orden. Det bliver det vildeste på Facebook. Det vil overgå alle verdensrekorder. Vi har aldrig set så hardcore barberklipper som Amanda Daniel. Det er helt vildt. Fantastisk. Der er 30 sekunder endnu, og hun ligger så hårdt ud med franskmændene. Hun kæmper hårdt, Amanda. Det er helt vildt, det er helt vildt. Det ligger op til olympisk guld. Selv Ulrik Wilbek er farvet. Han synes, det er helt vildt ekstremt. Vi har sådan en god frisør fra Danmark. Det er helt vildt. Det ligger op til guldmedalje og chokolade hele lort, du. Det er sgu Danmarks fremtid, vi snakker om. The wolf, the wolf, the wolf is a fire. Ja, okay, jeg kan ikke udtale det. Ja. The roof, the roof, the roof is a fire. We are the one at the motherfucking burn. Burn, motherfucker, burn. Egon, han ligger hårdt ud. Han kan måle sig med de store drenge. Eminem, Signe Lee og Uffe Holm. Han fyrer den fuldstændig af. Vi har aldrig set så vildt gangster i Herningområdet. Og til alle ser på Facebook, jer der ser den der under 18, det er dybt ulovligt. Der kan køre retssag imod jer med politiet, hvis nogen under 18 ser det her. Sætter sig på en stol og gør det i stedet for. Jo. Hvad sker der de sidste 15 sekunder? Hun overhaler franskmændene. Total vild klipning. Vi har aldrig set noget lignende i Danmarks historien. Det går helt vildt amok. Det her slår alt pletbarberingen på kvinder under 13. Det er helt vildt. Vi arbejder på fuld succes for at klippe Egon Olsen tør. Det
Det går helt vildt nok. Det er ikke kæmpe YouTube. Jeg er låset op, men jeg kan sgu da ikke ramme dit fucking hår. Skal jeg flytte mig? Jeg lægger den på YouTube. Åh, undskyld. Lad mig se. Er det en ny skinhead, de har fået til byen? Ingen hår, men stor dreng. Amalia, hun kæmper hårdt. Spanjolerne kommer bagefter. Vi er 15 sekunder fra mål. Det er helt vildt ekstremt. Spændingen stiger. Jeg lægger mig til at sove nu. Jeg kan simpelthen ikke holde til presset. Det er for store forventninger til så unge deltagere. Det er helt vildt. De yngste deltagere i 115 år i hårklipning. Fuldstændig ekstrem. Vi kæmper en kamp for at få det her til at fungere. Håber du klar den? Amanda Daniel kæmper med den bebuskede manke. Kæmper hårdt. Alle der under 18 bedes, lad være med at se denne video. Man vil blive sagsøgt af FBI, hvis man lægger denne video ud på YouTube. Det vil skabe vold og frustrationer mellem muslimer og danske. Det er helt vildt. Religionen kæmper en kæmpe kamp for at klippe det her hår. Kan man ikke bruge den der? Jo, når alle de langhår, de er fjernet. Ja, men det falder ikke noget, du tror, det skulle være, mand. Jeg slår jeg fucking hardcore til det her. Ja, Amanda, du er fuldstændig ikke spektakulær vild. Vi har aldrig set noget i verdenshistorien. Vi kæmper. Og franskmændene er så tæt på. Men hvem går hen og tager guldet? Vi kæmper. Men Daniel... Amanda Daniel! Hun har kæmpet en vild kamp. Koncentrationen stiger for franskmændene. Franskmændene er fuldstændig ude. De sakker bagud. De begynder at spise slik. Vi har aldrig set noget så taberagtigt. Og her om lidt knapper jeg en øl op, og det giver slutspurten en ekstra sus. Vi kæmper for retfærdighed og ligestilling i dette land. Fuck janteloven og op i røven med alle ølflasker. Nu skal der sgu kæmpes, vi skal sgu finde G-punktet på de fleste mænd. Det fyrer fuldstændig over sporet, det her. Der er så nu gået 8 minutter, og vi kæmper stadig med en bebusket manke. Og Egon Olsen kæmper som løvernes konge mod Scar. Det er en kamp uden lige inden for Disney. Det er helt vildt ekstremt. Fuck, det er grimt det der, mand. Jeg må ikke sige noget, men jeg glemmer bare. Jeg sværger, han er grim, når han er grim. Franskmændene bliver stødt. Danskerne er så grimme som aldrig før. De bliver... Jeg har en øl her, Mathias, hvis det er. Hvad? Nej, den er fuld. Kan du ikke tage min øl der, mand? Jo. Det var bare lækkert. Det er sexy bombe eksploderer snart. Som løverne fra de 10 år oceaner. Det går helt vildt. Løven på klippen brøler og kæmper. Mod retfærdigheden selv. Prinsesse Pocahontas kan lide det her flip. Det går helt vildt amok. Vi kan ikke klare denne status længere. 6 janteloven bukker under. Ja, giv mig ord. Og færdighed kæmper. Men jeg gør mig lidt kønner. Nej, nu er det min. Hvad så, Mathias? Er en god kommentator? Men jeg gør mig lidt kønner bagefter. Nej, jeg skal lære noget. Egon Olsen
for retfærdighed. Fuck Booker Hunters. Nej, ikke mit skæg. Vi har ikke andet skæg end det, vi sidder på. Og det er så dejligt, når det klør i busken. Vi kan så godt lide, når dævende blå og himbær dernede. Han er fyldt, så det går på højsen. Det er faktisk den, der vi optager. Nej. Den er jeg spillet til taxen, jo. Det tager 10 minutter. Kommer det herude på Facebook, seriøst? Nej, ja. YouTube. Der er sgu da ingen, der ser det alligevel. Jo, der er sgu på YouTube alligevel. Og ja. Kommer vi op på over 100.000 visninger, eller hvad det hedder. Ja. Så laver vi en ny i. Hvad lige laver jeg i stejlen, eller hvad? Hold kamera, jeg skal lige finde sløj til Amanda. Det er fandme hårdt, det her. Er det fandme hårdt? Det er godt, det du sidder bare og skal tage bare bagefter, Amanda. Altså nej. Amanda. Så har jeg ikke noget at holde fat i, når jeg skal knække den bagfra. Det er du ikke. Det er det godt. Med lille lå. Skal jeg få lille til dig lige nu? Hvad med dig? Er det din tur at være? Nej, det skal jeg fandme ikke. Jeg gad godt. Så vil jeg hellere snakke med Amandas far om det der. Jeg gad godt. Du får min tilladelse, og min tilladelse, den er mere end hans far. Ja, hans far. Jeg skal også sige, hvis du er hans far, så er det lidt galt. Min far, han har jeg ikke længere med. Er det ikke rigtigt, for min tilladelse, ja, det er gældt? Skal jeg holde dem igen? Ja, tak. Mega, det er en smøg. Fuck YouTube. Det er nice, hvis det er på Facebook, men så skal jeg fandme se. Vi kæmper hold for den, når Danmarks retfærdighed. Hvad er det? Nej, jeg er ikke færdig. Jeg er ikke færdig. Jeg optager videre. Ja. Du er fantastisk, skat. Jeg går uden for at ryste. Hvor gør den her? Gå ud og gør den her. Tag det her. Egon Olsen bliver flintet af en gravko, der står græsplæne. Det går helt amok nu. Okay, pause. Time out. Time out. Skal jeg fortsætte med optag? Ja, ja. Ja, ja, okay. Nej, ikke. Kan man ikke pause? Det kan man nok godt, men det hvad siger du, Amanda? Skal vi pause? Pause. Hvordan? Så trykker jeg på en rød.